Hej, mit navn er Søren Davidsen. Jeg er produktansvarlig og chefrutebygger her i Bison Boulders. Vores mål med rutebygningen er at lave varierede og højkvalitetsproblemer til alle niveauer og i alle stilarter. Vores vision er at skabe varierede, inspirerende og udfordrende problemer til alle niveauer. Og så er det vigtigt for os som rutebyggere, at alle besøgende får en oplevelse af, at både hoved og krop skal i spil. På lige netop det niveau, man nu befinder sig. For at gøre vores vision til virkelighed, investerer vi på flere forskellige områder. Lad mig her nævne tre. For det første har vi en bred vifte af de bedste greb og volumes med brands som Lux, Flathole, Bluepill, Cheetah, Kinglines, Squadra og 360 Hold og mange flere. Og vi er hele tiden på udkig efter nye serier og brands, der kan medvirke til at skabe en moderne, fuldt opdateret klatrehal. Den anden og faktisk et meget afgørende sted, vi sætter ind for at gøre vores vision til virkelighed, er vores investering i dygtige rutebyggere. Vores rutebyggerteam består udelukkende af rutebyggere fra øverste hylde. Nogle af de bedste i landet simpelthen. Mange med praktisk erfaring fra udlandet. Flere på teamet er også blandt de første i verden uddannet som IFSC Commercial Route Setters. Det tredje og sidste, jeg vil nævne, vi investerer i, er en erkendelse. En erkendelse af, at rutebygning ikke først og fremmest har et kvantitativt mål, men et kvalitativt mål. Rutebygning må nemlig forstås som en kreativ proces, hvor det gode resultat ikke altid kan forseres og produceres. Det skal tværtimod have tid til at blive skabt. Vi kunne godt lave 10 problemer på en dag, men vi vil hellere prioritere 5, hvis de er meget gode. Den kreative proces, jeg omtaler, starter med en væg uden greb. Et blankt lærred. Et nyt problem kan tage udgangspunkt hos den enkelte rutebygger, som en bevægelsesmæssig idé, et visuelt udtryk eller ligefrem en følelse, man som rutebygger ønsker, problemet skal generere. Udvælgelsen af greb kan være med til at konkretisere rutebyggerens grundidé i det visuelle og taktile møde med grebene. Næste skridt i den kreative proces er at sætte grebene op på væggen som en form for skitse. Det kræver utallige test og justeringer og god kommunikation mellem rutebyggerne at nå det færdige resultat. Vi er selvfølgelig ikke frie som kunstnere i denne proces, men er bundet af nogle fastlagte rammer og begrænsninger. Derfor mener jeg også, at det er mest nærliggende at betragte rutebygning som design. Jeg synes derfor også, at det er rammende at betegne os rutebyggere som performance designere. Med den relativt store udskiftning har problemerne her i hallen normaltvis en levetid på ca. 6 uger, og man kan hver uge træde ind i hallen til et nyt sæt friske problemer. Oftest om onsdagen, og ellers den første fredag i måneden, hvor vi igen i år har bulter og barriere på programmet. I dag har vi vores konkurrence Puller og Beyer. Jeg hedder Thijs, og jeg er en del af vores rutebyggerteam.
Pull-up Bayer er vores månedlige konkurrence, som vi afholder den første fredag i hver måned. Vi har 15 problemer bygget specielt til Pull-up Bayer. Alle kan deltage, og vi har en årlig ranking med en samlet vinder i slutningen af året. Pull-up Bayer er et perfekt eksempel på vores filosofi. God klatring for alle, lige meget hvilket niveau. Eventet er tænkt som en hyggelig aften, mere end en konkurrence, så der er klatring i alle sværhedsgrader. Håber jeg ser jer til den næste Pull-up Bayer.